Hjemløs. Ja, ja, det hørte jeg godt. Jamen, velkommen igen til det foredrag, jeg skal holde. Og det er, jeg ved ikke, hvor meget I kan se, men jeg læser det, der kommer til at stå heroppe. Ikke? Men det er den ideelle føde og dens betydning. For os alle sammen og for mig og så videre og så videre. Faktisk så var det den bog, Den ideelle føde, som Martinus har skrevet. Det var den første bog, jeg læste, da jeg startede i studiegruppe. Sjov nok, altså den gav Jan mig i hånden, så jeg ved ikke hvorfor, men det er god. Altså der var vi ikke kærester og sådan noget dengang. Men der. Og da jeg så læste den, så var jeg vegetar. Dagen efter. Jeg var nok på vej derhen, for jeg har beskæftiget mig med mange forskellige kostvejninger. Jeg gik meget op i blodtypekost, og der skulle jeg ud fra den blodtype, jeg har, være vegetar. Men jeg tænkte, jeg tager det lyse kød, så det gjorde jeg i mange år. Men der stoppede jeg så med mælkeprodukter og sådan noget. Så jeg var lidt sådan på vej hen, og det der svinekød og oksekød og sådan noget, det spiste jeg ikke. Det havde jeg ikke spist i mange år, inden jeg stødte på den her bog. Så det var dejligt. Og så har jeg lige nu beskæftiget mig meget med en mand, der hedder Anthony Williams, den medicinske seer. Han er meget til grønt og frugt og sådan noget, og det kan jeg jo rigtig. Og det er jo i forhold til, hvad Martinus siger også, vi skal hen imod at spise frugt en gang. Altså ikke nu, men en gang. Og så er det jo, det er virkelig vigtigt med den her kost for at have det godt, både fysisk og psykisk. Ja, den har jeg. Det ved jeg ikke, om I overhovedet kan se den, men det er den bog. Men nu har jeg lige talt lidt om det. Ja. Som jeg skriver her, vi spiser forkert, fordi vi hverken har instinkt, nok eller nok intelligens til at træffe de rigtige valg. Altså det vil sige, at vi er jo væk fra instinktet, fra planten, og intelligensen er vi på vej hen imod at blive mere intelligent. Og det, den forkerte spise, det giver jo disharmoni i kroppen og fører til sygdom og smerte. Men det vi har udviklet, hvorfor vi ikke spiser det rigtige kost, det er fordi, vi har udviklet vores frie vilje. Så nu tager vi det, der ser godt ud, og det, der smager godt, og ikke det, der er godt for os altid. Det er der, vi bruger den frie vilje. Og det skaber fysisk disharmoni at spise forkert, og det fører så til sygdom og smerte. Det kommer jeg ind på med nogle symboler og så videre her senere. Ja, allerede nu lidt af det. Det her symbol kender I nok. Vil du spørge mig? Jeg kan godt sige, at dyrene de har ikke fri vilje, for de spiser det her, de ikke skal spise. Ja, men jeg tager heller ikke dyrene. Nej. Jeg tager mig også. Ja. Eller mig. Fri instinkt. Men det kommer vi til nu. Nej. Det her det er et levende væsen, og det kan være os, men det kan faktisk også være dyret. Fordi vores dyr og vores mikroorganismer er også levende væsener. Det vil sige, lad os sige, at det her er en gris. Den har et jeg, og den har en skaberevne, og så har den det skabte. Og den skabte hos den har også organer. Den har hjerte, den har hjerne, den har lunger osv. rundt. Og de små mikroorganismer inde i hjernen og lunger og alt muligt, det er også en levende væsen. Mikroorganismer. Så selvom når vi spiser dyret, når det er dødt, så har den jo nogle mikroorganismer, der er levende væsener, der kommer ind i vores mave. Det her symbol hedder livsenhedsprincippet. Det er, så der er liv ind i liv, og det her går nedad uendeligt, og det går opad uendeligt. Så det er lidt forklaring på dyret. Og dyret er, som Per også siger, dyret er jo et rovdyr. Det kan ikke leve uden at få nogen dyr. Det er jo ikke alle dyr, der spiser kød.
Men det er deres, det er deres, de kan ikke overleve uden. Det kan vi godt som mennesker. Det her symbol har jeg taget, det er ikke et af de symboler, Martinus har forklaret i bøger, det, men jeg synes, det er meget godt illustreret. Han har selvfølgelig tegnet det og det hele, ikke? Men han har bare ikke ordentligt forklaret det. Men han har forklaret det nok, så jeg forstår lidt, at det her er for eksempel, eller det er vores mavesæk, og det er den animalske fordøjelse. Så når der kommer kød ned, så springer det ned i mavesækken, eller det skal jo onduleres, det der kød. Og det er jo meget store vibrationer, det er meget svært for os mennesker, der er blevet lidt mere forfinet. Det er meget svært at få det opløst, men det er så det, mavesyren gør. Det vil sige, de små mikroorganismer, som vi nu spiser på det kød, de mærker smerte og lidelse og virkelig ikke særlig godt for dem. Og vi har faktisk slet ikke brug for det. For det vi har brug for, jeg ved, I kan se sådan nogle, der er nogle røde, men det kommer også til et andet symbol. Det er livsenheder, det er dem, vi har brug for, og dem, vi lever af. Det er vores ernæring. Så vi har ikke engang brug for det der kød. For kødet skal onduleres, før vi overhovedet får det, vi skal bruge. Og for mig, der er, altså, om det er en hund eller en gris lige nu, det er lige meget. Altså, jeg har lige stor, altså, det gør ondt i mit hjerte. Men det startede, for mig startede det jo med sundhed. Og så da jeg læste den ideelle føde, så kom det også, at man ikke nænder at slå dyr ihjel. Når man er klar til det, selvfølgelig. Der er ingen, at man skal. Det var godt. Men det gjorde jeg også ved hans foredrag, så er vi lige der. Idiot. Det var fordi, jeg lagde noget op på Instagram. Men nej. Så har vi så den symbol nummer 70, den vegetaristiske fordøjelse. Og det er altså, når vi kommer hen til at blive det rigtige, det rigtige menneske. Der er ingen af os, der er der endnu. Fordi, som jeg talte om i går, det med tanker, det skaber også revans nede i vores mavetarm, i hele kroppen, men også i vores mavetarmsystem. Så vi er ikke et fuldkommen menneske nu, før den også er udviklet. Men her kan I se, at det, de fleste er røde, og det er de livsenheder, og det er frugt, at det rigtige menneske spiser til den tid. Det fuldkommen menneske. Og frugtkødet, der er ingen drabs. Det går direkte over i blodet. Vegetarisk mad, det skal også onduleres ned i, for at vi får. Det har bare ikke sådan en høj vibrationsfrekvens. Det er derfor, det er godt for os. Det kommer jeg også til. Her. Ja, men jeg læser op. Det er svært at læse, kan jeg se. Det er også svært for mig heroppe. Faktorer, der påvirker vores sundhed. Medfødte anlæg for tidligere tilværelse. Nuværende forældres anlæg og fysisk opvækst. Og arvede tendenser for forældrene. Og det han mener med medfødte anlæg for tidligere tilværelse, det er det, vi kalder. Hvor lille sommerfugl? Kan du komme ud igen? Det er det her, at vi kalder karma. Det er, hvad vi har gjort og, fra tidligere liv. Også, selvfølgelig også for det her liv, fordi når vi spiser, i det, vi spiser kød, der får vi en karma. Fordi vi ikke opfylder det femte bud, at du må ikke ihjel slå. Vi slår levende væsener ihjel. Så er der også mange, der i hvert fald siger til mig, altså planter, de der også levende, siger ja, men de aner ikke smerte, og de har ikke et nervesystem, som dyrene har. Så de har heller ikke dagsbevidst på det fysiske, det har de på det åndelige plan. Så de aner behag og ubehag. Ja, det var karma, og så har vi altså de nuværende, altså de forældre, vi har vokset op, det er det, han mener med det arvemæssigt. Det er, at det er, hvad vi har for barndom, hvad vi vokser op med. Jeg er vokset op med ganske almindelig
kartofler og frikadeller. Og ikke så meget grønt, for det kunne min far og mine brødre ikke lide. Så min mor og brødre lavede salater mange gange, men de gad ikke at spise det, så det var mere sådan lidt varmede grøntsager og kartofler, frikadeller og hvad det nu er, ja, som man vokser op med. Men dengang, der spiste vi jo så ikke så meget. Altså, vi fik en frikadelle og mest kartofler. Det kan jeg huske, da jeg flyttede hjemmefra. Sådan noget. Altså min mormor og min mor, de var sådan lidt godt i stand. Ikke meget, men godt i stand. Så tænkte jeg, det gider jeg ikke. Så det må være kosten, tænkte jeg. Så der gik jeg, og jeg var helt ung. Så tænkte jeg, det må være mere grønt. Mere grøntsager, salater og sådan noget. Så det var det, der gjorde, at jeg begyndte at gå den vej. Og så er det, ja, det andet arv, det er så opdragelse og miljø. Men det er jo sådan, at når vi så alle når i den her 30-årsalderen, så er det, at vi beslutter at bestemme os selv mere, fordi så er vi jo voksne. Så står der her, vibrationer, smag og sygdom. Vibrationer fra fødevarer, der skaber disharmoni og sygdom. Kød og animalske produkter er særligt problematiske. Det var det, jeg fortalte før. Faktisk så ligner dyrene også jo rigtig meget. Det er derfor, det er overanstrengelse nede i mave-tarmsystemet, når vi spiser det. Så der skal vi virkelig bekæmpe med det der kød, og det skal opløses. Og det er både, som jeg talte om i går, at tankerne skaber sygdomme, men sammen med kødet, så skaber det virkelig betændelsestilstanden og sygdomme i kroppen. Og så smagen. Jeg ved selv, altså min søn, han er ikke, jeg nåede at blive vegetar, inden han flyttede hjemmefra. Og det synes han godt nok var det mest kedelige mad. I det er ikke lavet oksekød, sådan noget, det fik han nok sin bare, men og svinekød, det var okay, han kunne godt klare kylling og fisk og sådan noget. Men da jeg begyndte ikke at spise, han synes simpelthen, det, og det synes jeg stadigvæk, at det er meget kedeligt. Men de er blevet mere over til ikke så meget kød, også mine børn. Ikke? Så, men det var smagen. Det er simpelthen smagen, når man spiser meget kød og sådan noget, så har man virkelig behov for, når man så ikke spiser kød, at det skal krydres. Fordi den har, de synes, jeg synes det ikke, at det er kedeligt. Jeg kan godt lide smagen, men ikke vegetar. De kan godt synes, at vores mad er rigtig kedeligt. Og det er på grund af smagen, ikke? Og så, jeg har selv prøvet det der med, efter jeg blev vegetar, at jeg har jo aldrig sagt, at mine børn ikke skulle spise kød. Det måtte de selv om. De fik det bare ikke hjemme. Jeg lavede det ikke mere. Så når de spiste, spiser du bare pølser og hvad nu, når I andre steder hen. Jeg køber det ikke, og jeg laver det ikke. Men jeg har ikke været så fanat. Folk må godt tage kød med hjem til jer. Også blev det også, altså, det er fint nok. Altså, juleaften har jeg holdt i mange, mange år. Der var jeg allerede begyndt at lave andet, fordi jeg spiste jo ikke svinekød, og det gjorde min familie. Så jeg lavede stegen, der var jeg jo ikke sådan med lugt og sådan noget. Men det er jeg så nu, men de kan godt komme med det, det er fint nok, vi holder stadigvæk juleaften, så kommer de bare med sejren eller svin. Jeg er ikke så hysterisk, at de ikke må spise på min vores tallerken og sådan noget. De kan trods alt vaskes. Nu er det også sådan, når vi, det med vibration, det er, at der er jo ingen af os, der spiser råt kød. Jo, nogle enkelte, hvad er det, der hedder? Tartar. Men det er nok ikke hver dag, sushi. Men der er mange, der... Hvad? Og sushi. Og inuiter. Ja, det er... Og inuiter, som Michael siger. Ja, der er, men det er ikke sådan til hverdag, og så skal vi jo, der koger vi jo, og vi steger det. Så vi kan jo godt mærke, at vi ikke kan have det nede i vores mave-tarmsystem. Det er... Jeg hører også mange, vi skal slå mave, ikke? Når jo. Vi har spist en ordentlig bøf. Altså, og det er jo simpelthen fordi alt, som jeg fortæller folk, jeg arbejder meget med sundhed i mange år, jeg fortæller folk, at når de har spist en ordentlig bøf, så er det mave-tarmsystemet, der, og det ved vi jo, det er jo virkelig tyngdekraft,
det er det, der arbejder, så er der ikke ret meget af det andet, der arbejder. Det er derfor, at man bliver træt og tværsk og kan ikke rigtig lave noget, når man har lavet en... Og i dag er det jo faktisk... Ja, nu kommer jeg, men nu taler jeg bare... Altså, det er blevet moderne jo at blive vegetar. Og det klapper jeg da mine små hænder om, fordi jeg tænker, det er fint, det er moderne, men der er nok nogen, der holder ud, tænker jeg, når det ikke er moderne mere, ikke? Altså, og mange træningssteder har jeg hørt, at mange folk, der træner, er faktisk gået hen og blevet veganer. Rigtig mange, at de har fundet ud af, at man behøver sig ikke kød for at bygge de her muskler op. Den store Schwarzenegger, han er vegetar. Om han er? Jamen, han er vegetar. Han er, ja. Og han det. Er det 10 år. Ja. Ja, men da han byggede sig op, var han nok ikke. Nej, det er det. Ja, det er der mange, og det finder vi jo ud af. Og det er, jeg har holdt det mange år siden, men jeg har holdt det, men det der, nu er jeg jo i selskab her, så vi ved godt, at vi får proteiner og alt muligt andet for grønt og bønner og sådan noget. Men det er jo de der skrøner for at sige, at vi får ikke protein. Det havde jeg også selv. Det var faktisk en af de ting, hvorfor jeg ikke blev vegetar, da jeg spiste lyskød. Det var simpelthen fordi, jeg orker ikke at skal begynde at tælle og se og alt muligt med mine med proteiner og hvad det ellers er. Så sådan havde jeg det jo også. Og det er der jo mange, der... Og så er der den der, det har vi altid gjort, så det skal vi altid. Det er jo den, man hører rigtig meget, at det har vi altid gjort, så det skal vi. Så er der lige den, som er min kæphest i forhold til med proteiner, det er, at den danske mad gennemgående er meget syreholdig. Så vi får for meget syre, så derfor har vi brug for det basisen som grøntsager til alt brug for mad. Ja, der skal være sådan en... Balance. God balance, og man kan jo sagtens være rigtig usund vegetar. Det kan man sagtens være. Jeg har hørt nogle, at det var nærmest deres død, da de blev veganer. Siger, hvad spiste de da? Altså, fordi de måtte spise noget, der ikke er sådan, så hvis man spiser fløde, eller det gør man så ikke som veganer, men usunde ting, det er jo ikke. Det er jo ikke nej, men bønner og linser og ris og pasta og brød og sådan noget, det er jo alt sammen syre. Ja. Ja, men det er jo det med vibrationer. Så går jeg lige videre til det her, som I nok kender, det, vores menneske, animalsk og vegetarisk føde. Kan I se det? Men I kender den forhåbentlig nok. Men her nederst er det er jo den dyrenes. Og der kan man se, der er grøn og gul. Eller også omvendt grøn og gul. Det er også lige meget. Ellers ligger de lidt inde i hinanden. Og så er der en masse røde. Det er nede i mavesækken, det her. Og der kan man se, når det er dyrt, så er det virkelig stor vibration, der skal til for at ondulere det her kød. Og det her ude, det er alt det, der bliver til affald. Altså nu er den sat godt op, pænt op, men det er jo hulter til bulter, ikke? Fordi det er de her røde livsenheder, vi skal bruge som ernæring. Og det kan vi se herude, den her, der er den grønne, det er det kød og vegetabilsk herude. Og så skal vi lige have det væk for at komme ind til den røde, som er det, vi skal leve af, vores ernæring. Og så har vi, solen herude, det er fordi det er den dyriske, den er orange, men der er sol. En sol er jo godt, så der er sol forud, så det går. Det går alligevel. Det er godt at tage sol. Det er godt at få sol. Ja, det er jo D-vitaminer. Og så heroppe, der kan vi se, at den er blevet lidt mindre, fordi det her, hvor vi er, der er vi her og på vej over til det rigtige menneskerige, som I ved her. Dem der. Den gule her. Vi er jo her og på vej herover. Jeg kan godt se, at vi er meget tæt. Vi er lidt begyndelsen af... Ja, den er lidt langt ned, så vi kan ikke se så meget. Nå, undskyld. Nå, det er også... I kender det yes. Der, hvor vi er, ikke? og der er vibrationen lidt
Fordi der skal ikke bruge så meget kraftanstrengelse, når vi skal det vi så skal spise er grønt og bælfrugt og stilke og frugt. Og den blå heroppe, det er den frugt, det er fra frugten. Og der, fordi når vi kommer op i det rigtige menneskerige, der spiser vi kun frugt. Og I kan se, at solen er lidt mere gul, og så rigtig gul heroppe i det rigtige menneskerige. Og så har vi visdomsrige og guddommelige verden, og der lever vi bare af luft. Og det gør vi her, der lever vi af frugt og kommer hen til ernæring, luft og næring, ikke? Og det er egentlig meget logisk, når vi ved, at vi skal op det åndelige plan, ikke? Der er vi jo ingen krop, der er vi jo bare stråle energi. Så det er egentlig meget, at vi ernærer os med luft. Det er meget nu egentlig meget logisk, ikke? Så tror jeg, I stiller stadigvæk bare spørgsmål. Okay. Hvorfor er ikke grøntsager? Altså, hvorfor kun frugt egentlig? Nå, det kommer vi hen til, det er ikke endnu. Okay. Vi kan ikke leve kun af frugt. Vi har slet ikke nok frugt. Nej, men... Altså slags frugt. Spørg bare, hvorfor man ikke spiser grøntsager også til den dag? Det er fordi, at der er slet ikke nogen drabsenergi til stede, når vi spiser frugt. Det er der vel heller ikke, men... Jo, grøntsager, jo, det dræber stadigvæk planterne. Men planterne lider ikke over... Altså, overlast. Nej, overlast af det. Det er det, men lige nu kan vi... skal regne med, at det her er udvikling. Alt er udvikling, det går step by step. Det er ikke noget, at vi bare kan gøre. Man kan heller ikke... Det er tit, hvis man bliver vegetar bare lige sådan over natten, så går man hurtigt tilbage til kødspisning. Det kan være lidt besværligt, ikke? Jeg mener jo, at grøntsager er sunde. Men hvad? Indtil da. Men du mener noget andet. Men mig? Nej, jeg tæller bare forbi hinanden. Nej, prøv at høre, Michael. Det er lige nu. Det her, jeg fortæller om med frugten, det er først, når vi er inde i det rigtige menneskeri. Ja, det er først om 500 eller 3000, når vi er på kosmisk bevidsthed, ikke? Så det indtil da, der spiser vi grønt. Og frugt. Og frugt. Jeg tager lige... Mest frugt. Eller mest grønt, det er fuldstændig jo. Ja, ja. Jeg ved det faktisk ikke. Men det er fint. Alle spørgsmål er velkommen. Det har jo noget at gøre med, at frugt... Det er det, som planten giver fra sig frivilligt, det er dens kerner, og derfor er der ikke noget karmatisk forbundet ved. Altså man gør ingen skade ved at spise frugt og kerner. Men det gør man med planter, det gør man dem faktisk lidt ondt. Men vi skal leve, og vi skal, i det de ikke lider overlast, så får vi ikke den karma, som man gør med kødspisning. Der vokser bare en ny op på siden af. Ja. Men der kommer også nye dyr selv. Undskyld. Der kommer jo også nye dyr, men derfor er det ikke så godt at dræbe dem. Nå. Kød. Hvad siger du? Jeg har hørt grønne grøntsager. Men... Det er også godt. Kød og menneskelig udvikling. Vi bevæger os væk fra kødspisning. Da vores organisme ikke er disponeret til disse fødevarer. Kødspisning er forbundet med lidelse og sygdom, som vi har talt om. Men det er igen det her, det er overgangen altså for dyreriget til det rigtige menneskerige. Det er, og det er udvikling. Det er stille, som jeg sagde før, stille og rolig udvikling. Og som Martinus siger, faktisk, hvis vi fortsætter med at spise kød, så kommer vi ikke lige så hurtigt i den her åndelige udvikling. Vi udvikler os ikke ordentligt åndeligt, hvis vi bliver ved at spise kød. Men der er ikke nogen, der tvinger noget til noget. Men det er bare meget rart at vide. Det er heller ikke, det er også, man skal jo fortælle det her til nogen, der er modtagende. Andre, der ikke er, lad være. Altså, Det jeg oplever rigtig meget, det er, at man bliver lidt udsat i pressen, eller komiker, eller sådan noget med de der veganer, eller de der vegetarer, sådan noget. Altså,
Men det er også, man skal også passe på ikke at blive fanatisk, ikke? Altså, når man stiller sig op på fjernsynet og græder for de dyrene, så sker der jo noget med dem, der slet ikke har noget med altså slet ikke noget imod det, ikke? Så de synes jo, det er noget pjat. Så man skal vare sig. Jeg siger aldrig, jeg lader bare være sviskød. Altså. Og som jeg altid siger, når jeg er ude til fest, og jeg får tit jo noget rigtig lækkert, når man har bestilt vegansk. Rigtig, altså. Og så spørger folk jo altid, ikke? Og som jeg siger, jeg vil gerne gøre mig bemærket på, at jeg er sjov eller et eller andet, men ikke på grund af, hvad jeg spiser. Det er lige meget. Så. Ja, men det var det har jeg sagt, ja. Og så er det den ideelle føde. Vegetarisk kost harmonerer bedre med den menneskets fine og subtile natur. Frugter og planter er den ideelle føde for mennesket. Det er lidt en gentagelse, men jeg kan ikke sige det nok, selvfølgelig. Og det er vibrationer, det har jeg også sagt. Og så har vi jo noget, der hedder, som jeg talte om før, karmisk konsekvenser af kostvalg. Mennesket vil opleve konsekvenserne af deres kostvalg. Blod og kød binder os til negative karmiske cirkler. Altså, det var det her med det femte bud. Og det er, altså, det er en universal lov, det karmiske. Det er et princip, det er universal. Sådan er det. Og det som det næste, jeg kan lige komme tilbage til det. Det næste, hvis I kan se, det er jo den, som Jan også sagde, at det vi sender ud, får vi tilbage. Og det er det samme, når vi dræber noget, så kommer det tilbage til os. Men nogle gange tager det lang tid, og andre gange tager det kort tid. Jeg går lige tilbage på det. Og de karmiske konsekvenser, det er jo sygdom og lidelse. Men det er faktisk også ulykker. Og det er flyulykker, og det er pludselig død uden had. Det er sådan nogle ting, folk ikke forbinder noget med. De tænker bare, at jeg er bare uheldig. Men faktisk er det noget af det, der gør, at det karmiske, der kommer igen til os. Og det kan jo være både i det her liv, men også for tidligere liv. Altså det kan strække sig, som det er med det her, over flere liv. Men det vil jeg lige vise med den her. Og det er jo altså, hvis du både dræber mennesker, men det har det samme. Der er karmisk for at dræbe dyr også, og næste liv. Og det er jo, når vi når herhen, fordi vi har spist så meget dyr gennem tiderne, så vi har simpelthen så meget karmisk til gode, så vi vil jo aldrig, det vil aldrig stoppe. Så, men når vi begynder ikke at kunne nænde det, så bliver det som er, så bliver det tilgivet og opløst. Og det synes jeg selv er rigtig rart. Man havde jo lidt kvaler, specielt man læste en bog, havde man lidt kval, altså lidt dårlig samvittighed, hvad man. Men der måtte man jo igen tilgive sig selv, hvad man har, og så lade være mere at gøre det. Ikke? Ja, vi kender det. Og så er det, her står der, overgang til renere mad. Overgangen til en ny ernæring bør ske gradvis og med fokus på harmoni. Martinus taler til dem, der er klar til at modtage disse idéer. Det var det, som jeg sagde før, ikke? Altså, man går jo ikke ind over andre folk, for det er jo også drab. Altså, hvis jeg skulle bestemme, du skal være vegetar eller sige sådan. Nu kan jeg jo ligesom skære det lidt ud i pap i det her selskab, fordi jeg tror ikke, I bliver så stødt over, hvad jeg siger. Det håber jeg ikke i hvert fald. Men hvis man gør det til kødspiser, så kan det jo lyde som en, at man blamer dem, ikke? Så det er jo også overgreb. Det er jo på deres, det er jo også mikroorganisme. Det er jo tale ud, som bliver til tanker, og det er ikke så godt. Så er det igen, som det jeg talte om i går til foredraget, ikke?
Ja. Og vi kan bare være sager. Altså det jeg underviste andre, altså når jeg har jo kostvejleder også, og jeg siger ikke til folk, at de skal blive vegetar. Men jeg har fortalt dem, at det ville måske være godt at holde nogle kødfrie dage og fortælle dem hvordan. Og så i dag er det jo rigtig godt, der det er meget nemmere at være det i dag. Det ved vi alle sammen, end det har været. Specielt også da jeg stoppede med svin og oksekød. Jeg tænkte, uha. Det var svært, i hvert fald børnene, eller min datter var i hvert fald ung, og det med pålæg og sådan noget. Hvad skulle jeg, fordi jeg sagde til mig selv, jeg vil ikke begynde at give hende tofu med i madkassen. Det nægtede jeg, fordi det ville bare komme modspind til mig senere med hende. Så ville hun. Og hun har også sagt, mor, jeg tror, jeg bliver vegetar en dag, men vent nu, det bliver, når jeg er 30. Jeg skal lige nyde det. Og hun kan sagtens mærke det. Man taler jo om det, de kan jo sagtens mærke på kroppen, at det ikke er godt. Og jeg kunne faktisk mærke på hende, da hun var helt ung, da hun fik, når jeg sagde, at jeg ikke bestemt hvad, men når hun havde spist kød for længe, så blev hun faktisk mere aggressiv. Hun var ikke en lille aggressiv overhovedet, men det blev hun. Jeg kunne mærke på hendes krop, eller på hendes energi, at hun havde fået meget kød. Jeg kunne næsten mærke det på hende. Jeg kan sige, jeg kunne næsten spørge, hvad har du fået kød til aftensmad et eller andet sted eller noget, så. Og det er jo de der små ting, det kom selv ind, så hun ved det jo, altså de ved det jo godt, og altså det er ikke så underligt i familien mere. Folk de accepterer det og kommer med åbne spørgsmål nu til det, og det er dejligt, også med det der ham der Martinus der, hvad er det nu, altså der kan jeg huske med min søn, at han sagde, han skulle ligesom belære, eller sådan kom. Nå, men hvad mener du så om andre planeter og sådan noget? Der troede han, at jeg ville sige, det er der ikke. Men siger, der er masser. Nå, så kunne vi få en rigtig fornuftig snak, og det var jo dejligt. Altså, der kunne jeg jo komme lidt ind med den viden, jeg nu havde om det. Så det var meget. Det er bare lige sådan nogle ting, der kom på bølgelængde igen. Ja. Og så er det jo sådan med fremtidens samfund, slagterier vil blive erstattet med frugthaver, og der er også, det er jo de her skrøner, der er også mange, der siger omkring, at der, så vil der være for mange dyr. Nej, det vil der ikke, fordi vi opdrætter ikke mere. Så opdrætter, det stopper, så vil der jo ikke være for mange dyr. Men den har jeg da hørt i hvert fald. Men det er jo ikke noget, der sker over natten, det her. Det er jo et lidende overgang, alt det her. Men jeg glæder, og det er allerede begyndt, de her. Min kosmetolog, vi snakkede om det her, og så har hun set et program i fjernsynet, hvor der var en landmand, der dyrkede inde i en lade på sådan, i flere lag grønt, og det var blevet målt til, det var noget af det bedste, altså de grøntsager, det han lavede. Og jeg har let efter, men jeg har fundet noget andet, men jeg har let efter, jeg kan simpelthen, hun har set det i TV-avisen eller et eller andet. Og der, det var virkelig alt med CO2 og alt, det var virkelig sådan, og jeg tænkte, det, ja. Så kunne jeg også forklare lidt Martinus ind over, hvad der bliver til. Og det er rigtigt nok også. Der bliver opfundet nye frugter og grønt og sådan noget, og det glæder man sig da til. Ja. Men jeg har set lidt, nu skal vi se. Nu ved jeg ikke, om jeg er på nettet. Nu håber jeg, at jeg er på nettet. Nå. Det er også lige meget. Men kan I se den der? Det kan I se, ikke? Men det er det her, man dyrker. Det her, det er grønt salat og sådan noget. Det er begyndt nu. Og det her, der er næsten ikke noget jord, men altså, de har målt sundheds,
tingene i. Det ved jeg ikke, hvordan man gør, men altså det har de, at det skulle være godt. Så det er, det hedder vertikal farming. Har I hørt om det? Ja. Det synes jeg er fantastisk. Det havde jeg ikke hørt om. Gør det i etager? Ja, de gør det i etage, og det er bare glas og alt muligt. Ja. Ja, det aner jeg ikke, om de gør eller ej, men de fortalte i det her, at det var på lige fod og bedre. Så hvordan de måler det, det ved jeg. Det må de jo have noget at måle. Ellers er det jo ikke, så godt. Jeg tror ikke. Hvis det er. Nej. Men det er jo klart, når vi har en lille landmand her. Økologisk. Men det er det også. Det er en god overgang. Alt er jo en overgang. Også de her frugthaver, der bliver jo, altså alle de her forskellige marker, vi ikke skal bruge mere, fordi vi ikke skal føde alle dyrene. Det bliver også lavet om til grønt og sådan noget. Det bliver også til rigtig spændende. Til bønner og linser og hvad de ellers skal finde, som vi har fået sydfra før. Så ja. Det bliver også lavet her i landet. Og så lidt, ja. Der skal stå her, Martinus budskab stræb efter en kost i harmoni til både krop og ånd. Vegetarisk kost som en vej til sundhed og åndelig udvikling. Så når det også kommer med, så er det jo rigtig godt for mange. Og så har jeg lige en afsluttende. Vegetar og afholdsfolk kan komme til at glemme at dyrke tolerante og sunde tanker. Det er jo lige så ikke så godt. Også personligt foretrækker jeg at være sammen med en kærlig og tolerant kødspiser, fremfor med en fanatisk og intolerant vegetar. Og det er fra Cosmos 1988. Så det er jo en overgang, ligesom alt det andet, vi beskæftiger os med. At det er at tage hensyn og ikke gå ind over andre mennesker. Det er jo bund og grund det, der... Ja, men det var lidt det, jeg ville sige. Så håber jeg, der er nogle spørgsmål. Det kan jeg godt lide, hvis der er. Er der det? Du sagde, at der var opfundet nye frugter. Der vil blive opfundet nye frugter. Det er sådan, at nu er jeg 78 år. Hvis jeg ville have haft en frugt kl. 7 om morgenen og kl. 9 og kl. 12 og om eftermiddagen og om aftenen. Hver dag indtil nu, så har der været forskellige frugter. Så mange findes der. Ja, der findes mange, men så når vi... Så ikke opfinde flere af. Jo, hvis det er alt det andet, du skal regne med, at det er alt grønt, der går væk. Det er kun frugt, vi taler om. Ja, det er også det, jeg taler om. Det er jo, ja. Det bliver jo meget større. Men altså, ja, det er jo... Men altså, jeg er ikke der, så jeg ved det ikke. Jeg er ikke i fremtiden. Jeg er her og nu. Så jeg aner ikke, hvad det er. Nej, men det har været altid. Ja, men det er jo godt. Det er så meget sagt. Da jeg var barn, der var der ingen frugt. Ret meget. Hej, blå pære. Ja. Jeg kan da lige tilføje, at jeg læste en meget sjov artikel af en sportsjournalist. Og han skrev, at det var noget, som ikke var så offentligt. Men han nævnte, altså han må have kilder på det, og han sagde, at meget af toppen af de virkelig dygtige og professionelle fodboldspillere, de var veganere. Mm. Og det var ikke noget, man sådan talte offentligt om. Men han nævnte blandt andet Lionel Messi, som er nævnt som en af verdens dygtigste fodboldspillere. Og han er sådan en, han spiller altid hele kampen. Yeah. Altså, han bliver aldrig udskiftet. Han har været veganer i mange år. Yeah. Så de kan mærke, at de får ikke så mange skader. Yeah. Og de kan have bedre kondition. Altså, de skal ikke bruge så meget energi på at omsætte det, de spiser. Det synes jeg var meget interessant. Yeah. Det har vi jo vidst i mange år. Ja, Jan. Altså bare at suge mange til med bækker, som er, at det er rigtig nok med fodboldspillere. Altså jeg så en kamp, hvor en spiller lige var startet, altså havde haft nogle rygproblemer, og så havde han været på en brokkoli-kur. En hvad? En brokkoli-kur. Brokkoli. Nå, brokkoli, ja. Brokkoli. Ja, det hedder brokkoli. Ja, brokkoli. Ja, vi brokker os.
Hvad skete der så? Jamen, så må jeg have, at du er rask. Ja, ja, men al sygdom, det er både tanker og kost. Nej, det er lige Ingrid. Hvem er Ingrid? Ja. Nej, jamen det er også et bidrag til. At kan I huske, da vi vandt i Tour de France, Bjarne Riis, den sommer kom det frem, at hele cykelholdet var vegetarer, mens de var på Tour de France. Og det var første gang, jeg hørte det. Og ja, de havde jo også en fyr med at snakke med nåle. Jeg har set. Altså, de var helt alternative. Men det er ikke noget, de taler om. Nej, men det blev sådan ligesom sagt i bisætning. Men en dag kommer det nok frem for håbet. Ja, det kom frem i fjernsynet. Ja, det er hvis man gør det, som Martinus siger, man begynder at læse naturen, ikke? Og se på dyrene, og se, hvilke dyr er stærke, kraftige, udholdende. Hvilke dyr kan vi bruge? Så er det heste, okser, lamaer, elefanter. Flodhest. Ja, nej, altså, det er de dyr, som er vegetarer. Det er ikke kødædende dyr, vi bruger. Det er dyr, som er veganere. Det er dem, der har kraft, udholdenhed, styrke. Og det er også nogle af de ting, jeg siger det, til folk. Det er bare at læse naturen og se, hvem orker og hvem har kraft af en. Ja. Så kan man jo så sige, at når det er udholdenhed, når det gælder sporte som maraton og lignende, så er det jo godt smart at være veganer og vegetar. Men så kan man så sige, at en løve kan jo eksplodere i kraft over en meget kort strækning. Så måske kan det være en fordel for 100 meters løbere at være kødspiser, hvis det er. At de får den eksplosionskraft, som kan udløse i meget kort tid. På et kort stykke. Det passer så ikke med cykelrytterne. Men de bliver også tunge af det. Ja. Ja. Men man mener også, at gladiatorerne i Rom, de var vegetarer. Man mente ikke, de spiste kød, for så kunne de ikke kæmpe godt nok. Jeg var til kursus med Lena Hansson i sin tid, hvor hun holdt foredrag omkring. Og så havde hun en gartner med. Og gartner, for han var spist om morgenen fra kl. 6 og til kl. 12 spiste han kun frugt. Og han kunne sagtens klare alt, hvad han skulle klare, både hårdt job og alt muligt andet på den der. Og så først derefter begyndte han, men han var vegetar, men først efter kl. 12 spiste han noget andet, fordi fordøjelsessystemet havde nemmere ved at klare det, fordi fordøjelsessystemet var ikke helt oppe på toppen, hvis man tager organuret. Så ud fra det, så skulle man først spise noget af de lidt hårde ting, som grøntsager og bønner og linser og sådan noget, efter kl. 12. Men han gjorde det, og han var gartner, som sagt, og han viste sig, altså han kom sammen med hende, og han var... Altså, der var virkelig gods på ham, og han sagde, at det kunne han sagtens klare. Han blev ikke noget som helst. Jeg er slet ikke i tvivl om, vi ved det, os der sidder her. Ved det jo godt, nogle af de ting. Det handler også om med det der med ikke at spise så meget, men krop og fedt og sådan noget. At det handler om vores lever også. Ja. Vores lever udrenser, lige indtil man spiser fedt. Så det er jo godt, at den udrenser. For os, ikke? Ja. Så hvis du starter med noget smør eller en ost om morgenen, så er den stoppet med at udrense. Det er derfor, det er godt også at spise grønt op til 12. Det kommer også an på, hvordan man spiser. Du sagde, det kun frugt. Det foredrag han kun om frugt til kl. 12. Men lige var en udrenser om morgenen, ikke? Jo. Ja, hele tiden, indtil man spiser fedt. Ja, Peter? Jeg støtter også på en vældig oplevende undersøgelse, lavet af Stanford University, som er et meget højt rangerende universitet i verden. De havde lavet en undersøgelse af 22 par enæggede tvillinger og lavet et kostforsøg med dem, hvor den ene skulle spise en almindelig sund kost, og den anden blev sat på en vegansk kur i 8 uger. Og der tog man så blodprøver før og efter af begge to, og så for sammenligning. Men der viste sig efter kun 8 uger, at de markører, man havde for sukkersyge og for hjertekarsygdom, havde flyttet sig i positiv retning på en vegansk kost på kun 8 uger. Mm. Og den kan man finde på videnskab.dk. Ja, eller inde på, hvis folk har Netflix. Der ligger flere sådan nogle serier, også med tvillinger, med vegansk kost. Så dem, der har Netflix, skulle gå derind. Det er faktisk ret spændende at se, fordi
Der bliver man virkelig, der bliver virkelig undersøgt med blod og alt muligt i kroppen. De har redskaberne til det, ikke? Men det er jo også sådan, at vegetarer og veganer, de bliver jo op til, hvad er det, 6-7 år gennemsnit ældre end kødspiser. Er der noget, har du noget dokumentation på det? Det ved jeg fra Tages læge. Ja. Vidste, alle læger ved det. Alle læger ved det. Det er 7. deres adventisterne blev undersøgt i USA, de bliver 6,5 år ældre end alle andre mennesker. Fordi de tager jo Bibelen og på stadig, man spiser ikke kød. Okay. Det er knap 7 år. Det kan selvfølgelig også have noget med tankegangen at gøre, men det talte vi om i går. Tankegangen hjælper jo også, men ja, kødet betyder jo også noget. Men Tage, han blev jo også 104 år, ikke? Og han var totalt åndsfrist. Og hvad var det, da han var, 98 eller hvad, han blev undersøgt, han havde haft sygdom? Jeg var til lægen med ham, der var 98, for han havde noget med prostata, men det var ikke så slemt, og så siger lægen, nu skal du ud og have en rigtig stor snaps og en ordentlig fed bøf, så jeg sagde, det holdt jeg op med for 77 år siden. Og lægen var mega syg, han havde 3-4 sygdom, og han var 30 år yngre, eller 40 år yngre. Kan du komme med nogle eksempler på, hvad frugt kunne være? Fordi der er også noget, der hedder bælfrugt. Det er også en frugt, det hedder bælfrugt. Er det en grund til mig? Jeg kan jo bælfrugt. Jamen ærter og sådan noget. Hvad spurgte du om jeg kunne komme med? En masse eksempler på hvad frugt kunne være. Altså... Det tror jeg da. Ved du ikke, hvad frugt? Jamen når de kalder det bælfrugt. Jamen det er fordi, at dem der ærterne indeni, det er jo kernerne. Det er jo det, som er frøene. Ja. Altså så det er jo sådan en slags frugt. Altså, det er jo ærter og bønner, ikke? Det er en frugt, der kamuflerer sig som grøntsag. Det driber ikke planten. Ja, altså det frugt, vi skal spise, det er frugtkød rundt om kernen. Ja. Det er det hedder. Men han nævner også bananen. Spise nødder, det er jo også kernen. Det er ikke frugt. Nej. Så det er jo vigtigt godt. Men det er stadigvæk, at vi skal have en blanding, Michael. Vi skal ikke kun leve af frugt. Det nytter ikke noget at gøre. Det er også altså, og mange andre sjove ting, man kan finde på. Fordi vi vil være mere udviklet. Vi skal følge vores udvikling. Vi skal følge vores egen udvikling. Vi kan ikke forcere noget. Nej. Så det er stille og roligt. Det kan godt gå stærkt, men vi kan ikke. Ja. Jeg elsker frugter, når jeg flyttede til Libanon, der var mere frugt. Lidt højere, Joanna. Jeg elsker frugter, når jeg kom til andre lande, der var også frugt. Der var gufler jeg i mig, og prøvde for. Jeg levede, fordi jeg kunne bedst lide det, men det kom min mave jo ikke. Det går jo lige ikke, jeg blev nødt til at spise noget andet, for alle. Noget, der holder. Ja, for alle holder det jo ikke, så blev det jo bare, det kunne jeg ikke. Men jeg prøvede det jo, for jeg elsker det. Jeg vidste jo ikke nogen det her, men det smagte jo så lækker, så hvorfor skal jeg spise noget andet? Ja, som at spise kasser, der er mange, hvor der er sådan store, gule bogen, men det er dejligt. Åh, jeg har aldrig lyst og glad, men det kunne jeg ikke. Hvorfor kunne du ikke det, Joanna? Fordi jeg fik så tynd mave. Ja. Der er også det, hvis man nu spiser meget frugt hele tiden. Du får jordforbindelsen, får det jo også ved at få noget, der er tungt. Så du får grounding, så du får jordforbindelse. Du kan ikke bare leve af det, at få let føde. Det skal være en balance. Ja. Vi er jo stadig, vi har stadigvæk tjoklekræften. Vi er stadigvæk her, ikke? Jeg kunne bare ikke blive nødt til at lægge noget ind, for ellers holdt det jo ikke fast på et ryg. Løbte derud på toiletfeltet. Så derfor gav jeg op, men jeg sagde, ej, det går jeg ikke. Men så kan man nyde så meget, som man kan tåle. Per, siger. Ja, i vores hjem med mine forældre, der spiste vi kartofler, brun sovs og lidt kød der til. Ja. Og allerhøjest var der lidt agurkesalat, det man måske kan vælge. Det var fint. Ja, men så døde min bedstefar, da jeg var 12-13 år, af tyktarmscancer. Og min far, han er senere, mens jeg var vegetar, også død af tyktarmscancer. Og 6-7 andre i familien på min fars side døde af det. Og jeg har haft ondt i min mave alle dage i min tyktarm. Ja. 2-3 gange om ugen. Og det begyndte om aftenen, og så hele natten til klokken 5 om morgenen. Nu ved jeg så, at tyktarmen den lukker sig op klokken 5 om morgenen. Så er det væk. Der var ingen, der kunne gøre noget ved. Jeg har lyst til at hamre den og skrige.
og væk hele familien. Så ondt gjorde det. Så blev jeg lige pludselig vegetar en dag. Jeg vidste ikke, hvad en vegetar var, men jeg gik ind i Aalborg Helsekost. Og så købte jeg en hel sækfuld og tog med hjem til mig selv og mine 5 børn, der var det. Og vi spiste det. Skal vi ikke have andet? Nej, vi skal ikke have andet. Og jeg drak vand, fordi maven var vant til at blive fyldt op. Og stedet som var, så fortsatte jeg med at købe det vegetariske. Jeg kørte til Aalborg dagen efter. Og jeg har ikke haft ondt i maven siden. Men det er jo også det. Det er jo det, han siger. Det er sygdommen. Ja. Så meget af det, vi har, er jo fra... Og så mens jeg har været vegetar, det var råkost, jeg spiste. Kun råkost. Ja. I et år, der spiste jeg kun frugt. Og det holdt jeg så op med. Det var for dyrt. Og nu har jeg så købt et sted, jeg har haft i 13 år. Og der dyrker jeg... Der er 100 frugttræer. Pærer, æbler, kirsebær osv. Og 300 bærbusk. Og nu er jeg faldet ned og slået mig der for 16 måneder siden. Så det jeg bedst kan, det er at sætte mig ude under en ribsbusk. Og så spise ribs, den eller solbær, eller hvad det er. Og det hele vinteren, hele vinteren her, der har jeg haft æbler og pærer og ribs og solbær og stikkelsbær og alt muligt i fryseren. Og det spiser jeg morgen, middag og klokken 4-5, halv stykker om eftermiddagen, og så ikke mere. Det er det eneste, jeg får. Nu får jeg lidt anderledes, når jeg er herovre. Men jeg har spist frugt hele tiden. Der er 3 i pipelinen, ikke? Var det ikke Ingrid, så Joanna og så Michael? Var det ikke sådan, det var? Ja, det er nu, at man skal huske den historie om Kåre Føhles far. Ja. Jeg ved ikke, hvor mange... Nej, prøv at fortælle den, Ingrid. Den er rigtig sjov. Og Kåre Føhle ligger jo på YouTube under de der uforkortede interview. Og jeg kan ikke huske, om man fortæller den i interviewet. Du må hellere genfortælle den, Ingrid. Farmand var meget ivrig Martinuslæser, og da han så kom til det her med det ideelle føde og fandt ud af det med frugten, så besluttede han sig til at leve frugt. Og han var jo selv behandler af sygdomme og sådan noget, han var sådan tæt. Han blev så sløj af, han kunne ikke overleve på den frugt. Han blev sløj, så han kom på hospitalet. Og det igen, så på hospitalet blev han tvunget til at spise almindelig vegetarmad. Og så kom han så straks. Og det gentog sig flere gange, og det blev brugt som eksempel på, at vi er ikke der endnu. Vi skal være mærke i vores krop, hvor vi er. Han ville leve af frugt allerede der, og det kunne vi slet ikke. Og at kuren var at komme på hospitalet og få vegetar med. Ja. Johanne? Nej, jeg tænkte på, for jeg voksede jo på bundelandet oppe i Norge, hvor der var ribsbær og solbær og stikkelsbær og blommer og æblerbær og masser af det. Men der var ikke noget salat og sådan noget. Det eksisterede jo kartofler. Men min mor elskede kartoffer, så er der flere slags, og nogle små skulle man spise rå. Det var hans luksus kartofler, men der var masser af bær, som det blev jo saft blev der lavet. Og når der kom frysere, så blev det jo frosset, så det havde vi jo hele året. Det samler jeg lidt her, at der ikke er så meget. Og nu gør det heller ikke så meget op i Norge, så jeg må det være. De gider bare ikke mere, om det er vokset meget sult. Ja, jeg tror, det er Michael for Michael? Ja. Altså, når du siger frugt, så tænker jeg på alle mulige søde frugter, ikke? Altså, det er også derfor, jeg spørger. Prøv at nævne nogle eksempler på, hvad frugt er. Ikke? Altså, jeg er jo ikke... Kirsebær, solbær, 5 år gammel, banan... Jeg ved godt, hvad frugt er, men altså hvad sker der, hvis man bare spiser alle de her ting? Med, så kommer... blodsukkeret op, og så jeg kan ikke lide banan, men jeg spiser det alligevel en gang imellem. Det gør jeg. Ja. Men altså, som jeg sagde også med bælfrugt. Men jeg forstår det ikke dit spørgsmål, Michael. Nej, det er fint. Men altså også med grapefrugt. Det er jo meget bittert, ikke? Vil du sige noget om det? Nej. Det er en smagsag. Der er jo rigtig mange, der kan lide grapefrugt, og nogen kan skrive sig ikke om grapefrugt. Ja. Ja, alt er jo smagsag, hvad vi kan lide af frugt, og det siger du også med banan. Du kan ikke lide det, jeg elsker banan. Ja, men jeg kan lide konsistensen. Nej. Eller min krop kan ikke lide det. Men vi er jo forskellige alle sammen. Ja. Men bitterstof i grapefrugt er jo godt. Vi har brug for lidt bitterstof. Ja. For eksempel cancerceller kan ikke lide bitterstof, ja. Men den kan godt lide sukker. Se, det kan jeg bruge til noget af det. Ja, okay, tak. Katarina?
traditionel kinesisk medicin siger, at man skal have alle både sur, sød og stærk og blive kvinde. Ja. Ja. Men Rik Bjerregaards bog læste jeg, og hun var jo et skravl, da hun var født inde midt i København i sin tid. Mm-hmm. Og moren hun rendte til læge med hende og hendes lillebror hele tiden, og så siger lægen, hvad med at anskaffe jer en kolonihave? De fik så andel i en kolonihave, og der boede de ude, så de var ikke nogen skravl mere lige pludselig. Så altså, og ja. Det er jo nogle år siden, ikke, hvor ja. Det er sådan, at jeg tænker, de fik grøntsager og frugt på recept nærmest. Og frisk luft nok også, ikke? Ja, ja, hvis de boede inde, også en masse det er jo det hele. Også, men det hele det der med, at ja, det tænker man ikke så meget over måske. I det traditionelle det sundhedsvæsen. Johanna? Ja, jeg tænker på, fordi jeg i Australien har mange papaya på. Papaya, ikke? Mm. Sådan er bare noget. Jo. Men det har jeg fået en lille smule sidste år i Rema 1000. Ser du den ikke? Og det er jo nogle utrolige helsebringende papaya, der har jo alt mulige helbreder til nu. Det samme er, at vi ikke har her i Danmark. Men nogle gange, når vi kommer så langt væk fra, så stopper det, jeg hørt, at når frugten bliver høstet, så stopper processen. Så de bliver høstet, hvor de ikke er modne. Ja, så stopper det sunde, altså så den modnes ikke videre. Altså med den modnes, men den vitamin og det, der er i indhold, er ikke okay. Så det er altid bedst. Har jeg hørt, det er man, der man bor. Jeg ved ikke, hvor de kom fra, men de var jo rigtigt. Det er jo ikke helt, de solgte dem heller ikke fra dem, og sådan, når de var helt gule. Det var sådan lidt gulgrønne, så de lå jo. Men de modner jo på vej. Ja, nemlig. Det gør bananer jo også. Det er jo derfor, de er grønne. Ja. Men lige der er papaya, og jeg kigger hele tiden, og der var spørgsmål, Men hvis der ikke er flere sådan spørgsmål, så vil jeg sige tak for nu. Og så er der pause indtil klokken 15.30, hvor Jes von Bang fortæller om 2 millioner kroners bøden fra Martinus Instituttet og mine mange samtaler med MI om Martinus Instituttets tilbagebetaling. Glæd jer til det. Og det bliver filmet og streamet og lagt på nettet og alt muligt. På livetskole.info. Som YouTube, der er en YouTube-knap.